Omkring 100 mennesker kiggede på, da landsformand Johnny Nim og Esbjergs borgmester Johnny Søtrup snuppede hver sin gravemaskine og tog de første 2 og meget store spadestik til Det Faglige Hus' nye hovedkvarter på en grund ved Esbjerg Lufthavn. Bygningen kommer til at ligne et stort Y fra luften og bliver på 8.300 kvadratmeter. Byggeriet ventes færdigt i sommeren 2013 og skal rumme omkring 200 medarbejdere, som i dag har arbejdsplads på 4 adresser i Esbjerg-området. Vi er et af de helt nye byggerier her i Esbjerg, store byggerier i Esbjerg, som er i gang. Hvis man kigger rundt i Esbjerg, så synes vi faktisk, der er rimelig godt gang i Esbjerg lige for øjeblikket. Og det er vi er tilfredse med, at vi er en del af, at vi udvikler Esbjerg som by. Og vi er også tilfredse med, at det er et så stort byggeri, som vi sætter i gang. Der findes jo ikke ret mange store kontorbyggerier af vores størrelse her i byen. Johnny var inde på, at det går jo rigtig godt for Det Faglige Hus. Det gør det også. Det har vi jo alle sammen kunne jagtage efterhånden gennem nogle år. At I har jo ekspanderet ganske voldsomt, og det er vi jo både glade og stolte over. Indtil videre, der vil jeg bare sige, at jeg glæder mig over at være med her i dag. Jeg glæder mig til at følge byggeriet, og glæder mig ikke mindst til at se det færdige resultat. Så held og lykke med det, og tak for jeres opmærksomhed.